Der var ikke mangel på ender, da Lions Club og Mads Byparken forleden satte gang i forberedelserne til andet ræset. Jan, hvordan kan det være, I er med i Lions Club? Jamen, det kommer så af, at Lions Club er egentlig en organisation for alle. Alle kan jo komme og sige, at vi gerne vil være med. Det, der er hovedideen, er jo egentlig, at vi ved velgørende arbejde går ud og hjælper andre. Og så er der jo nogle sidegevinster. Vi har et fantastisk socialt samvær, som også hører med til at have et klubliv. Så det er det at gå ud og lave nogle aktiviteter sammen, have et klubliv, og så egentlig have en følelse af, at vi gør gavn for det, vi laver. Ideen med at sætte ender ud her i søen i Madsbyparken i forbindelse med St. Hans. Hvor har I fået den fra? Jamen, hvordan skal jeg sige det? Jeg har været i en Lions-klub i en anden by. Jeg er tilflytter her til byen, og der lavede vi andet ræs. Og det andet ræs, det gav nogle gode penge til det her. Da jeg så kom til at bo i Fredericia, så tænkte jeg, det kunne vi da også lave her. Men hvor skal vi lave det? Vi fandt det. Det måtte jo absolut være nede i Kanalbyen. Det var det første sted. Der var bare lige den der lille have i Kanalbyen og kanalen, at der var vi meget afhængige af, hvad vej vinden blæste. For blæste den ud i havnen, så kunne vi søge efter enderne ude i Lillebælt og blæste de op mod restaurant Ene. Jamen, så havde vi til. Vi var så heldige den dag, vi holdt det, og vi fik det til at blæse op mod restaurant Ene, og så havde vi ham der surfboardmanden dernede til at hjælpe os med at samle dem op. Men så kom vi jo herned og så, at der var en fantastisk legepark. Og så tænkte vi, det måtte da være her. Og så var det jo sådan, at nogen der siger, at her er der jo ikke nogen å, der løber, der er ikke nogen strøm, der løber. Men der har vi så lavet en hemmelig løsning. Den kan I så komme og se, når I kommer og kigger det hernede på Sankt Hans aften. Ja, der må jo være en plan. Ja, det er en plan. Hvis den nu er vindstille. Jamen, så har vi også en plan for det. Jeg er helt sikker på, at vi får tingene til at løbe fra A til B, og det alle sammen kommer i land, og der er nogen, der vinder. Præmierne? Jamen, der afsløre det? Jeg tror, vi har præmier for 6.000 eller 7.000 kroner, som er i forskellige gavekort, og hovedgevinsten er så 1.500 kroner. Det er jo ikke en hel bil eller sådan noget, vi sælger, men det er nok til, at man egentlig synes, at man har vundet noget. Ja, og lige få det til at løbe lidt rundt og lave lidt opmærksomhed. Ja, netop. Og jeg synes jo også, at Mads By ved Legeparken fortjener jo også lidt cadeau for det her. Vi kommer herned, og vi betaler ikke noget for det. Og der er en masse mennesker omkring os, og de får jo også lidt trækplaster ved, at der sker en aktivitet.